Godt, piger, kom herover. Mega god træning i dag, mega god træning, men vi har ikke mere tid, og vi stopper nu. Men bliver I ikke og hygger? Nej, det er koldt og koldt. Please? Vil I ikke? Nej. Okay, tak for i dag. Hej, hvad hedder I? Jeg hedder Rose. Jeg hedder Niva. Hvordan kan det være, at I ikke gad at blive til træning i dag? Det er koldt, og vi mangler et sted at være. Altså Ja. et klubhus eller sådan noget. Det er rigtig koldt om vinteren især. Og så ja, som sagt, så mangler vi et sted at være som et klubhus. Hvorfor er det vigtigt med et fælleshus? Fælleshuset er mega vigtigt, fordi vi mangler et sted, hvor vi kan samles, idrætsforeningen og hele byen generelt. Vi har ikke et sted, hvor vi lige nu og her kan mødes efter træning. Her i vinterhalvåret er det svært at opretholde medlemmer i foreningen. De stopper, fordi det sociale går lidt af sporet. Vi mangler et sted at samles, og det gælder hele idrætsforeningen, fordi vi har en hal, men der er ikke noget, der er heller ikke et kafeterie, der er ikke nogen ting. Så det er meget vigtigt for, at vi skaber et fællesskab, hvor vi kan have et sted at hygge, og vi hører så meget om, at de unge har det hårdt, de har det svært, og det er jo klart, her ved vores lille sted, vi har heller ikke et sted at tilbyde, hvor vi kan samles efter, at vi har lavet noget træning og hygget sammen. Så derfor er det vigtigt.